En ting, som i hvert fald er rigtig, rigtig vigtigt for os, og også noget, som vi fandt ud af på et tidspunkt, og lidt var en, hvad skal man sige, det udvidede lidt vores syn på, hvad man kan gøre, ikke? Det var ligesom det her med, at musik behøver bare ikke at være, det behøver ikke kun at være en sang, eller ja, det der vers omkvæd ting, som man jo tit tænker det som om, men det kan ligesom, lyd er virkelig bare musik, ikke? Og der er et band som Godspeed You Black Emperor, det er de helt vildt gode til, ikke? Altså. De laver det her nummer, som ligesom er bare sådan en kæmpe atmosfære, der bliver bygget op. Og det er sådan en helt ny måde for os i hvert fald at tænke musik på. Altså det her med, at det behøves ikke bare, som Marco sagde, at være versomkvæd. Altså det kan være det hele. Altså, fordi musik er jo i bund og grund bare lyd. Yeah. Så det kan være så meget mere. Det synes jeg er helt vildt fedt. Ja, så det er jo ligesom det her med, at man bare tænker det ligesom sådan i atmosfære, som man skal sige, eller bare i klange, hvordan at Godspeed gør det her med, at de bare er en masse mennesker, der bare samler sig om og bare sige, okay, vi skal skabe det her univers, eller den her følelse med instrumenter selvfølgelig, så bliver man, det er jo musik, ikke? Men alligevel så har de bare det der ting, hvor de bare udvider, og spiller det nummer, der hedder Storm, hvor det bare stiger og stiger og stiger, og det er helt fantastisk, fordi at det er så langt væk fra den her måde at tænke på, hvor man bare siger, hvad ved jeg, altså, hvor man bare siger, nu skal vi have vers, og så skal vi ligesom op, og så skal det blive vildt i omkødet, og så skal vi stille igen i vers og sådan noget. Så man jo bare tænker det som om, selvfølgelig, men det giver bare så meget, at man bare vælger at se på det på den her måde, og det synes vi i hvert fald er helt vildt sejt. Og selvfølgelig, det er også noget, vi selv er begyndt at være opmærksom på, når vi skriver musik, ikke? Altså. Helt klart, altså, vi skrev jo i starten musik sådan rimelig, vi var måske lidt for bevidste omkring, at det skulle være på en bestemt måde. Altså nu skulle det være omkvædet, som Marcus sagde, nu skulle det gå stille ned, og nu skulle det gøre sådan og sådan. Og man måske bare kan gøre det meget mere flydende. Altså kunne gøre meget mere. Man kan gøre meget mere med musikken, hvis man tænker det på den måde. Ikke bare tænker det så struktureret, men tænker det som noget flydende, og ikke bare noget, der er så fast, i så fast form. Og det vil jeg da også sige, at vi bliver bedre til, men det er på grund af, at vi ligesom har set det og tænkt sådan, wow, okay, sådan her kan man også gøre det, ikke? For det synes vi er helt vildt fedt. Altså det er en helt anden måde at udtrykke sig selv på gennem musikken. Altså, altså det er også helt vildt spændende. Altså at kunne eksperimentere med alle mulige lyde og forskellige lydbilleder i stedet for. Ja. Og det er virkelig også. Det er altså fordi vi har selvfølgelig haft den med form, ikke? Og der med Godspeed, ikke? Men det kan faktisk også være på alle mulige andre leder, at man ligesom prøver at tænke ud af de her klassiske ting der er med rockmusikken i hvert fald, som jo ligesom er det vi i høj grad kommer fra, ikke? Altså så. Så man kan lige så godt sige det sådan med lyden, og ikke kun med formen, og der er altså sådan der nogle helt vilde ting, hvor man for eksempel er band som Radiohead, ikke? Der er bare ligesom, tager bare og ligesom har været vildt rockband med Creeper og det der, ikke? Og så bare pludselig har de bare tænkt, fuck det, lad os bare prøve at ligesom trække referencer fra nogle andre steder, ikke? Og for eksempel sådan noget musik, som det er fra deres album Kid A, sådan en sang som National Anthem, ikke? Hvor de bare går ind og bare ligesom tager så vildt, det de tager bare så vildt. Og de tager bare og ligesom tager fat i altså i jazzen og i klassisk komposition og stadig ligesom spiller noget guitar og nogle trommer og sådan noget, ikke, men bare hvor det bare fuldkommen eksploderer bare i udtryk mere end især med altså Tom Yorks rolle, altså ja, som forsanger. Bare er forsangeren, altså som man kan se på den live video vi har givet jer, at han er bare fuldstændig en person, altså han ser så weird ud, altså han ligner et eller andet, en eller anden, der har det, altså, ja, men der er syg på en eller anden måde, men ja, han gør det bare, første eller sådan noget. Så vildt. Og så er det bare de her ting, hvor de bare tager de her mærkelige ting, og ligesom bare hiver det ind, og det er også noget, som vi ligesom er gået op for os, okay, vi behøver ikke bare være to guitarister og en bassist og en tromslærer og en forsanger, altså vi kan også gøre en mulig andre ting, og der, det vil jeg sige, det er enormt inspirerende at se på det, fordi de bare kan det her med bare at tage fat i nogle ting, og det er virkelig bare noget energi, ikke? Altså noget med noget, et eller andet følelse, eller et eller andet, nærmest en urkraft, som de bare sådan der får ud, og så, okay, vi skal gøre det med musik, men det er ikke nok bare at spille rocknummer, altså vi skal virkelig bare sådan der tage, hvor vi kan få fat i det, og så bare virkelig udvide og gøre vildere og mere ekstremt, og så bare tage for de her mærkelige steder, ikke? Mm. Og så altså, prøve at omdefinere nogle roller, altså hvordan man har været, altså hvordan de er nu, og hvordan de har været, altså det synes jeg, det er virkelig, virkelig vildt at gøre det sådan. Altså det er nemlig med rollerne, ikke? Hvor man siger, det er også meget, og det har vi også selv måske været for dårlige til, altså så har jeg tænkt mig som bassist, okay, så skal jeg bare finde en fed basgang, ikke? Og det kan jo selvfølgelig også helt vildt meget, men nogle gange, så er det bare ikke det, der skal til, så er det en skam, man ligesom føler sig bundet af det på den der måde, og i stedet for hvis
jeg kunne gøre noget helt andet, eller hvis det er federe, hvis jeg slet ikke spiller, eller hvad ved jeg, altså. Og det er sådan nogle ting, som Radiohead i hvert fald har været helt vildt gode til, og som vi virkelig også prøver at skubbe os selv på. Altså, det er enormt fascinerende. Ja. Også fordi de nemlig, jeg tror, at da de lavede den her plade, Kid Amy nummer National Anthem, der var det også bare, der var de måske også bare et sted, hvor de var blevet trætte af det her. Lidt som vi har været det, tror jeg. Men det der med, at man skal, okay, så skal vi bare finde et godt guitar-riff, ikke? Og et fedt omkvæd og sådan noget, men bare, så ligesom de bryder både med formen, som Godspeed gør det, men de bryder også totalt med den klang, som de har haft, og den lyd, de har haft, og ligesom bare tager de steder, hvor det giver mening for den følelse, de nu prøver at få frem med deres musik, ikke? Så skal vi tage det sidste? Ja, og så Iceage. Ja, lige præcis, fordi at man kan jo sige, at den her energi, som Radiohead har, den skal jo bare, det er jo ofte det, der fanger ind, når der er i musik, ikke? Og sådan et band som Iceage gør det jo på en helt vild måde, hvor at de bare også virkelig tager fat i den her grundenergi og bare hiver den frem og gør den vild, ikke? Og så har de også noget ret sådan der smukt i sig i virkeligheden. Noget melankolsk nogle gange, og nogle smukke følelser, fordi det er meget destruktivt meget siden tid, men alligevel så har de bare de her ting, som bare gør det meget stærkere, fordi at, ja, altså, hvad skal man sige, hvis det bare er destruktivt, så bliver det også lidt plat, eller hvad man skal sige, ikke? Mm. Og på grund af, at de har det her lidt kønne i sig, på en eller anden måde, så bliver det bare så meget stærkere, ikke? Mm. Og jeg synes, at den måde, at forsangeren, hvad nu hedder forsangeren? Elias. Ja, det er den måde, Elias han ligesom er på scenen, jeg synes jeg også er helt vildt inspirerende i forhold til, hvordan man overhovedet kan være på en scene, altså hvordan kan man tillade sig at være på en scene. Mm. Og det synes jeg er helt vildt spændende at kigge på, sådan nogle ting. Og det gør jeg også noget med musikken, altså hvordan man står og hvad man føler. Man spiller simpelthen på en anderledes måde, hvis man har en bestemt følelse i kroppen. Og så vil jeg også sige, at noget af det, der gør det allermest spændende, det er ligesom også, hvordan man, og det er også i forhold til sig selv, ikke, hvordan at man bare har de her, det er nemlig det følelser, ikke, som ligesom er det, som musik virkelig helst skal handle om, hvis man spørger mig i hvert fald. Altså, det er ligesom det, man prøver at få ud af det, ikke? Altså, og hvordan de bare tager fat i de her følelser, og så bare på en eller anden måde bare får kastet dem ud på den måde, hvor de er der stærkest. Og det er det altså ofte, så der er kontrast mellem det smukke og det grimme, eller hvad man skal kalde det, ikke? Og det er bare den her modsætning, som bare kommer frem, og som også i lang tid har været det, der har fascineret os, vil jeg sige. Altså det der med, at man ligesom kan have det her, hvor at det smukke i sig selv bliver kedeligt, og bliver bare lidt sådan der kønt, eller hvad man skal kalde det, ikke? Ja. Og lige så vel det grimme, det bliver også bare, altså jeg har det dårligt, og du har det dårligt, og sådan selvbekræftende, ikke? Altså det er også dumt, og hvor det virkelig bliver spændende, det er også, når man har det her spændingsfelt. Mm. For det bliver hurtigt, altså også på vores side, altså det bliver hurtigt meget plat, hvis man skal gøre det så konkret. Altså det er bare for min side også helt inspirerende at kunne se nogen, som bare meget mere kører til det bare umiddelbart. Altså sådan, hvad lyder egentlig fedt, uden at tænke så meget over tingene? Fordi det er også det, fordi at nogle af de bands, som vi så snakker om, altså Radiohead, på nogle måder, det er meget tænkt musik, eller hvad man skal sige, men alligevel så har det en umiddelbarhed, altså når man ser Tom York på den der scene, ikke, så har det bare sådan en energi, altså et eller andet, nemlig det der, han bliver sådan helt førsteagtigt, sådan der noget helt primalt, hvor det bare bliver kastet ud, og så igen, så er det så i kontrast igen til netop det der, hvor de tager fat i den klassiske komposition og alle mulige andre ting, som er meget hjerneagtigt, eller hvad man skal kalde det, hvor når man igen har den der kontrast, altså bliver det bare, begge dele bliver faktisk forstærket. Og teksten, altså som bare er, altså små brudstykker, altså lige præcis, altså hvordan at teksterne tidligere hos Radiohead i hvert fald, og mange bands, så skal det også bare være en eller anden historie, hvor at... Der skal være et narrativ. Ja, lige præcis, sådan den der, hvor man bare fortæller om, og så slår min kæreste op med mig, og fuck, var det nederen, ikke? Men hvor det ligesom lykkes for dem, at ligesom bare at bryde de her ting, ligesom de bryder med lyd, og der bliver brugt med form, og alle de her ting, altså hvis man ligesom kan sprænge de her rammer, og det vil jeg sige, det gør sådan en band virkelig meget også melodikken, altså. Mm. Og det, på nogle måder, så gør Iceage det faktisk også, og det er også noget, der interesserer os, hvor de først taler om en sang som Plowing into a Field of Love, hvor de først tager fat i, altså et eller andet med flygtning, og et eller andet meget konkret politisk, ikke? Og så bagefter, så bliver det bare hævnet på en personlig plan, og når man ligesom kan bryde den her ting med bare have en fast historie i en sang, så kan delene også ligesom stige op og blive vigtigere, også hver enkelt del.